Jamen, jeg hedder Esben Warming Pedersen, og jeg kommer fra Københavns Universitet, hvor jeg arbejder på Datalogisk Institut som PhD-studerende og laver interaktionsdesign. Jeg bygger og designer og evaluerer systemer til elektroniske musikere. Og det, jeg skal snakke om i dag, det er et projekt, jeg har lavet, der hedder Mixitui, som er noget, der hedder en tangible sequencer. Det vil sige, at musikeren i stedet for at bruge en normal computer, så bruger han nogle fysiske artefakter og trækker musikken ud i det fysiske rum. Det kommer jeg tilbage til, bare roligt. Motivationen for det her projekt, det er, at jeg går selv meget til elektroniske koncerter, og synes egentlig er til, at det er ret kedeligt. Altså, det er to gutter, der står ved en bærbar computer, og man kan ikke rigtig se, om de læser mails, eller om de spiller musik, eller hvad de laver. Der er ikke rigtig nogen kommunikation. Fra et forskningsmæssigt synspunkt, så er det en spændende brugergruppe, fordi at de er meget kritiske med deres interaktioner med computeren, og de arbejder under et stort stress, som I kan se her, så deres interaktion bliver observeret over skuldrene af utrolig mange mennesker, og hvis man laver en fejl, så er det ret fatalt. Som indgang til det her projekt, så var jeg rundt og snakke med en masse elektroniske musikere, for at blive klog på, hvordan de arbejder, og hvilke programmer de bruger, og hvorfor nogle problemer de oplever ved at optræde live. Og noget af det, jeg fandt ud af, det er, at de rent faktisk også oplever den her barriere mellem publikum og musikeren. En af dem, jeg interviewede, han sagde, jeg tror ikke, publikum forstår, hvad jeg laver. Altså, nogle gange ligger effekterne på båndet, så må jeg simulere. Så ser det ud, som om det også er mig, der styrer det. Og det er en meget god løsning. Noget andet, jeg fandt ud af, det er, at de føler sig meget låst fast af det her setup. De har lavet den her opsætning. De kan ikke rigtig improvisere undervejs. En af dem, han sagde, når jeg står inde, så får jeg tit idéer, imens jeg spiller. Jeg vil godt have sådan en live feeling. Jeg vil væk fra den der fornemmelse af, at jeg bare trykker play, og så spiller det hele. Med baggrund i den her analyse af de her interviews, så gik jeg i gang med at designe et system, som så bliver til Mixitui. Og Mixitui, det er sådan et bord på den her højde her, hvor i der ligger en objektfølsom skærm. Musikeren, han betjener det ved at tage sådan nogle klodser, som kaldes tokens, og lægge ned på skærmen, tage dem af, flytte dem rundt, alt muligt ting. Jeg vil lige kort gennemgå det. Der findes tre forskellige kategorier af de her tokens. Det første, det er loop tokens, som musikeren, han kan bruge til at tilføje sine spor til musikken ved at lægge det på eller tage dem af, eller justere volumen. Og jeg har lige taget lidt video med, som viser, hvordan det fungerer. Hopefully. Det er loop tones. Hvis nu man skal fra et vers til et omkvæd, så kan det godt være ret svært at tage så mange klodser af og nå at lægge for eksempel fem nye klodser på. Så derfor så kan musikeren bruge det, der hedder sessions, til at skifte lyde på alle klodser på én gang. For eksempel hvis man skal gå fra et vers til et omkvæd. Det har jeg også taget en video med, som viser. Det er nemmere med videoerne, end jeg står og forklarer det. Den sidste type tokens, der er, det er effekt tokens, som musikeren han kan bruge til at lægge effekter på de spor, han har kørende. Og det gør han simpelthen bare ved at tage sin klods, og så lægge den ned oven på den der lydbølge, I så på videoen. I kommer lige til at se bitcrusher-effekten på trommerne her, for eksempel. Det var Mixitui på et minut. For at se, om det ligesom virkede, det her design, så lavede jeg en evaluering, hvor jeg inviterede seks musikere til at komme og prøve det, og spille, og ligesom interviewe dem om, hvordan de oplevede at spille på det instrument.
Og heldigvis så kunne de meget godt lide det, og det var jeg glad for, når jeg brugte så lang tid på det. Her der ser I nogle af de mål, som jeg målte på. Og den lille af, det er Mixitui. Og faktisk så på alle de her parametre, så rated de Mixitui højere. Særligt så synes de, at det var ret meget sjovere at bruge. Det var jo dejligt. Jeg vil også gerne vide om, hvordan publikums koncertoplevelse den ændrer sig, når det bliver spillet på Mixitui. Så derfor så lavede jeg en koncertevaluering, hvor der kom 117 mennesker og hørte på en koncert, hvor der skiftevis blev spillet på en laptop og på Mixitui. Og så blev folk bedt om at udfylde spørgeskema omkring hele koncertoplevelsen. Og det synes jeg også lige skal se et videoklip med The Mad System, som han hedder. Det viser sådan, hvordan folk rated koncertoplevelsen. Den grønne, det er Mixitui, og den blå, det er den normale koncertoplevelse. Og noget af det, folk de var meget glade for, det var, at de ligesom kunne følge med i, at musikken blev skabt, og de kunne forstå musikernes interaktioner og omsætte hans handlinger til at forstå, hvad det var for en effekt, der kom ud af det. Hvis jeg har gjort det nysgerrig, så klik ind på mixitui.com. Og faktisk i morgen er der et koncert med ham her, The Mad System, og jeg skal snakke noget mere om det her Mixitui ude på ITU. Så klik ind på hjemmesiden, hvis I vil ud og høre noget mere om det. Tak.